Jeg springer ud fra stigen. I dag har jeg gjort det 2 gange. Jeg har lovet mig selv ikke at gøre det for meget. Hvor meget er for meget? Folk brækker arme og ben. De brækker halse. Jeg har aldrig brækket noget. Og det er ellers en del år, at jeg er sprunget fra stiger. Jeg har besluttet, at jeg er den slags, som ikke brækker noget. Men jeg gør ting. Jeg er kun mig selv. Jeg er en, der springer. Forestil dig en meget høj stige. Den må gerne have mere end 30 trin. En stige med 12 trin er en pænt høj stige for de fleste mennesker, men se for dig en med 30. Den er malet blå. Jeg har malet den blå, fordi jeg holder af stiger, og fordi jeg holder af blå. Se for dig et meget højt træ, for eksempel en gammel rødbøg. For eksempel rødbøgen midt i parken. Den man ser på, når man lige er kommet inden for lågen og vender sig mod græsplænen. Blå stige og rødbøg. Det er vigtigt for mig, at farverne er pæne. Der findes så mange meget høje steder, man kunne springe ud fra. Men er de særlige? Er de smukke? Det kan jeg svare nej til. Der findes utrolig mange høje og grimme steder. Derfor stigerne. Derfor rødbøgen. Det kunne også være en birk. Birketræer kan blive meget høje, men de er også vældig bløde, og det kan gøre det svært at holde sig fast, fordi stigen kommer til at svaje med træet, hvis det blæser. Det blæser jo en del her i landet. Jeg afholder mig ikke fra at springe på grund af lidt blæsevejr. Jeg er ikke den, der sidder og lytter til vejrudsigter og bekymrer mig. Der er også det med birketræer, at de har mange nedhængende grene. Det øger spændingen. Slipper man forbi dem? Men det er som regel bløde grene. Der taler om svirperriv, men ikke om at hænge fast. Sjældent. Det sker mere i bøg og eg. Eg kan have vældig grovede grene. Det kan være svært at lægge sin faldrute ned gennem et egetræ. Det kræver stor teknisk snilde. Det har jeg. Det kan jeg sige. I dag spiser jeg min madpakke i toppen af rødbøgen inden mit 3. spring. Der er en med æg og tomat. En med rullepølse. En med leverpostej og æsje. En med mørk pålægschokolade. Jeg drikker kaffe af plastikgrus. Parken er næsten øde. Det er blæst en del op. Jeg ruller sølvpapiret fra madpakken sammen til en kugle. Jeg læner mig ud og lader den falde. Parken er øde. Så lader jeg mig selv falde. Bagefter